Man kan aldrig blive for gammel til at bygge med Lego. Jeg har vokset op med Lego gennem hele mit liv, så hvornår jeg begyndte at bygge med Lego, det er sgu egentlig svært at svare på, fordi det har egentlig altid været der. Det vi ser her, det er en 1-50 skala model. Så jeg læste til arkitekt på Aarhus Arkitektskole. Vi var bedt om at bygge huset i hvidt pap, hvor jeg så valgte at bygge det i Lego. For nogle af mine klassemater er det nemt lige at tegne det op i Photoshop. Og ligeledes er det for mig nemt lige at bygge det i Lego. Altså det første jeg byggede, det var Hotel Parken af de store ting. Og så byggede jeg Lego Club Tropicana. Så når jeg er i min fase eller udvikling af et projekt, så er der næsten ikke tid til andet. Altså jeg fordyber mig så meget, at jeg helt glemmer at sove og spise. Og sådan. Jeg synes, det er så fedt. Det, jeg synes, der er allerfedest med Lego, det er, at man kan bygge lige, hvad man vil. Uanset hvilke klodser, du har i hænderne, så kan du altid skabe. Altså, de kan altid kombineres på flere måder. Lego er og bliver altid en del af mig, forstået på den måde, at det har betydet så meget i min barndom og min ungdom. Og jeg er sgu stolt af det, jeg har bygget og det, jeg har lavet. Det er sgu pisse fedt.